synes, det er fantastisk, vi kan have en revy i Nykøbing Falster og være i top 3 blandt de største revyer i hele Danmark. Jeg betragter lige så meget revyen som en del af hele Lolland Falster, fordi at vi er alle sammen enige om, også på Lolland Falster, at det her, det er en revy, der er til gavn for hele området. Sidste år var det helt klart Danmarks bedste revy, synes jeg. Den er jo altid god hernede. Altså, det er jo sådan ligesom at komme og besøge et barn, man har haft en gang. Jamen, jeg har da forventning, at det bliver en rigtig god revy. Det er vi blevet forventet med jo. Så man må sige, presset ligger jo mere på Flemming, den ligger på os som tilskuere jo. Jeg regner med, at det bliver rigtig godt, og nu Asger er med, så jeg ved jo, at hvad kan man sige, at det, der foregår meget i de nedre regioner. Hvis man har humoristisk sans, så kan man åbne alle døre i hele verden. Man skal bruge to ord. Træk eller skub. Men der var ikke råd til både nyt tøj og så deres personalemad. Så de fik valget, vil I have nyt tøj? Eller vil I have personale med, og de har valgt. Så derfor sidder de i aften dernede i orkestergraven i bar røv. Tøjen, det alting, som det skulle, tulle. Lad os glemme alt om fortidskulde, tulle. Åh, jeg kan se, du har gået på Københavns Tekniske Universitet. Ja, gået og gået. Han er blevet kørt hver eneste dag gennem universitetet. Sig mig, du lige slået en brud? Der er ikke noget at sige tillykke med. Så prøv lige en gang at forestille dig selv lande som en motherfucker på skolens parkeringsplads mandag morgen. Det er nogen, der kan fortælle mig, hvad jeg står her for. Hej, prøv at se, Oda, der er tilbud på sylte. Jamen altså, sylte, lille Frode, det får man kun én gang om året, ikke? Ved du hvad, tag i stedet et af de der kålhoveder. Jeg lystede på Serge, hvorefter hun lynede mine bukser med os. Er vi ude i en symbolsk stramning, hvor effekten ikke er specielt synlig? Ja, det kan det godt være. Dem har jeg jo fået lavet en del af efterhånden, jo. Sådan kommer uen, hvor lav man er lidt trist og grå. Der var og det er længe siden, du lover at komme på. Arbejdsgangen skal forkortes med 10%. Dit land bliver ikke skiftet, men det bliver der vendt. Altså, jeg tror faktisk, jeg har det sjovere i år på scenen, end jeg havde sidste år. Det er mit indtryk, at publikum er glade. Publikum var glade og grinede meget. Det lød i hvert fald sådan op hos os. Så jeg er meget, meget glad. Og jeg kan løfte sløret for her i dag, at jeg for første gang i mange år har klædt om til et forkert nummer. Fyld lidt mere replikker på, så vi alle sammen når ind på scenen. Der har vi Niels Olsen.